I aften så skal vi jo høre et foredrag om kunst, om et kunstmuseum som et forsamlingshus, fordi vi er så heldige i aften at besøg af Marianne Grymer Bartremann, som er formidlingschef på AROS. Det er en ny stilling, der blev oprettet i sidste år. To år siden. Nå ja, vi er i 18 nu, ja. 2016, ja. Fordi det blev lavet en ny afdeling på museet. En afdeling, der bliver kaldt Museion, og som har det ambitiøse mål at tiltrække 100.000 flere besøgende på museet om året. På et museum, der i forvejen er meget velbesøgt. Det mest besøgte i Danmark. Ja. Måden, I vil gøre det på, som jeg har forstået det, det er simpelthen at nå ud til nogle folk, som ikke normalt kommer på kunstmuseet. Børn og unge og også andre, der normalt ikke forbinder kunst med noget i deres liv. Ved at tænke kunst på en anden måde. Ja, ved at tænke kunst som et museet, som et forsamlingshus. Et åndeligt forsamlingshus, som det bliver beskrevet. Hvor man skaber et rum for at mødes, som man gør i forsamlingshus, for at tale sammen, men hvor kunsten ligesom gør det, at man mødes på en anden måde, ser på hinanden på en ny måde, får en ny måde at se på sig selv og på livet på. Så vi glæder os til at høre om den her, hvad kunstens rolle som folkeoplysning. I det her grundfysiske forum, der går vi meget op i folkeoplysning, og hvordan kan kunsten og kunstmuseer byde ind i den her med at skabe folkeoplysning for det brede folkelige lag. Det glæder vi os meget til at høre om. Og jeg kan lige sige, at tidsplanen den er så forskubbet lidt, men vi satser på cirka klokken 8:30, måske lidt senere, at holde en kaffepause på en 20 minutters tid. Derefter så fortsætter vi ind til cirka 9:30, hvor der kan komme spørgerunde bagefter, hvor I kan få lov til at byde ind, og så vil Marianne helt sikkert svare på jeres spørgsmål. Men vi ser, om vi kan komme i gang med det spændende foredrag. Nu er den i hvert fald her. Ja. Jamen, tak for invitationen. Og var det dejligt at være her. Og man bliver jo sådan en lille smule ydmyg, når man skal tale om det her emne i denne her forsamling, hvor man starter med sange, og det hele handler om forsamling. Så kommer jeg fra museet og skal sige noget om det, I allerede ved så meget om. Det næste, man kommer til langs væggen, det er det, der hedder portrætmaskinen. Her skal man helst være to. Og det er folk i Danmark også, fordi når danskere går på kunstmuseum, så går de næsten aldrig alene. Det gør de til gengæld i England. Sådan er der så mange forskelle. Her der går man ind. Ja, det er lidt svært. Nu har jeg slet ikke taget et billede af. Det kommer senere i filmen. Men man kommer hen, så er der en skærm, der er gennemsigtig. Og så siger jeg, hvis jeg nu var her med Bo, så siger jeg, Bo, gå lige ind på den anden side. Så går Bo herind. Der er en skærm her, og jeg står her. Så vælger jeg en positur, han skal stå i. Det kan være, hvis jeg er sød, at det bare er sådan en her. Hvis jeg kender Bo godt og tør udfordre ham, så kan det være, at han skal stå sådan her. Og afhængig af, hvilken positur han vælger, og hvor godt han står, så kommer der et forslag til et portræt af ham. Det vil sige, at computeren har vi puttet 200 elementer, detaljer fra museets samling ind i. De værker bliver så koblet med Bos måde at stå på, og så kommer der nogle forslag frem til portrætter. De portrætter kan man arbejde videre med. Man kan sige, og det er det, folk gør. Kan I se E.T. i hovedet heroppe? For eksempel, hvis den var kommet frem, så siger jeg, ej, Bo, det sletter ikke dig. Og så vil jeg kunne scrolle hen, indtil jeg så fandt Mona Lisa, eller hvem jeg nu synes, der lignede Bo. Og så kunne jeg sige, nej, det er dig. Og så kunne jeg vælge et citat, eller jeg kunne vælge ikke at have citat. Og alt det her gør jo, at man aktiverer gæsterne, og folk har det enormt sjovt. Jeg har aldrig hørt folk grine så meget på kunstmuseum, som lige præcis foran denne her. Så man kan sige, blikfangeren, som vi så før, fokuserede på koncentration. Her der handler det mere om at lege nogle erkendelser frem. Så er der nogen inden for mit fag, der siger, ej, halløj, er det ikke bare leg det hele? Jeg synes faktisk ikke bare, det er leg, for jeg synes faktisk, jeg kan se den måde, folk arbejder med det på, at de dels, og det her det er helt tilfældige portrætter, får lavet nogle superflotte portrætter først og fremmest, men de aktiverer jo også den viden, vi alle sammen har om portrætkunst, men det tænker vi måske ikke på, at vi faktisk ved meget. Men når folk står der, så ved de, ej, det er lige dig. Det der, det er lige dig, betyder jo, at man har et forhold til, hvad farver og hvad former kan udtrykke, både psykologisk og formelt. Så der er en masse leg, jo, men der er faktisk også
nogle erkendelser, man leger frem, som man måske ikke engang selv tænker over, at man har. Og man træffer en masse valg, hvilket kunstnere jo også altid gør, så det kan man gå over og tale med kunstneren i atelieret om. I ser de her in action i filmen, så er det lidt nemmere at forstå måske. Jo. Så har vi kommentatorboksen. Og det er jo fordi, vi så gerne vil have, folk snakker sammen om kunst. Så her går man ind i en boks. Så vælger man på en lille iPad her, hvilket kunstværk fra vores samling, man har lyst til at snakke om. Og alle de værker her kan man jo se i virkeligheden, enten på udstillingen eller i vores samling. Når man så har valgt det spørgsmål, så kommer der sådan en lille starter, kalder vi det. Sådan en lille forret frem, der sådan lige fortæller lidt om værket, eller giver en eller anden smagsprøve. Det kunne for eksempel være lægen, der tilbage og mærk suset af koldkrigstidens grundangst. Og så kommer der et værk af Svend V. Hansen, og så er spørgsmålet, hvem af de her tre personer tror du vinder væddeløbet? Det lyder måske meget banalt, men vi har bare brugt sindssygt meget tid på at skabe nogle spørgsmål og nogle situationer, hvor folk faktisk har lyst til at snakke sammen. Og det gør folk, og folk nyder det. Og det kan lyde mærkeligt, at man skal kravle ind i en sort boks, lukke døren, for at sidde og have en samtale om kunst. Men det er nu engang sådan, at det fungerer for mange, at man faktisk føler de der 2 minutter, og tænk, det er bare 2 minutter, det føles som rigtig lang tid, hvor man kigger på hinanden, koncentrerer sig og prøver at snakke om et kunstværk. Det, der så sker imens, det er, at man bliver optaget, og det bliver kun gemt, hvis man giver samtykke. Det skal jeg skynde mig at sige. Men det vil sige, at man bliver optaget imens, og hvis man så ønsker det, så bliver samtalen gemt ligesom her, og man kan se det udenfor. Man kan simpelthen se de gæster, der har været der tidligere på dagen. Man kan se, hvilke værk de talte om, og man kan se, man kan både se værket af dem. Og som mig, som formidlingsmenneske, så det, der er spændende, har altid været her, hvis kunsten er her, og mennesket er her, så det er lige det her felt, der er interessant. Og det er faktisk lige præcis det felt, der er her. Indtil videre har vi gemt 12.563 samtaler, eller folk har valgt at gemme så mange samtaler. Og det er jo også et kæmpe arkiv for os at have. Så hver morgen, når jeg starter på arbejde, så sætter jeg mig ind, og så lytter jeg til nogle af de samtaler, folk har haft dagen før om kunst. Og jeg bliver så rørt. Jeg bliver virkelig, virkelig, altså jeg bliver sådan bekræftet i, at jeg laver det rigtige, når jeg arbejder med kunst. Fordi kunsten får folk til at sige noget andet, end de plejer. Kunsten simpelthen gør, at folk tit kommer til at tale om noget, de ikke har talt om før. Man kan se det på folk. De vender sig sådan om og lytter. Børn og voksne, alle har det sjovt også, fordi det er også det, der går igen. Mange griner meget og synes, det er ret sjovt. Så, det var de 3 digitale stationer. Nu skal jeg lige holde øje med tiden. Vi er tæt på kaffen. Hold. Skal vi lige se en film, der lige viser, hvad der foregår inde i atelieret? Den var bare 3 minutter, og så kan vi tage kaffe bagefter. Og så efter kaffepausen siger jeg lige noget om målene for Ars Public, og viser en anden film, og så kan vi snakke videre. Jeg kan lige fortælle lidt om atelieret. Det er 500 kvadratmeter. Der er, som I kan se, forskellige kunstnere, som arbejder derinde. De flytter ind og bor der en måned, eller 2 måneder, eller 3 måneder. De sover der ikke, det må man ikke. Rose Hollemann er en hollandsk kunstner, I så til venstre. Ja, du vil gerne gå væk fra det. Og hende den anden hedder Iris Bakker. Og herover der fortæller Rose om, der laver vi sådan nogle kunst og vin, hvor man kan komme og få et glas vin, og så fortæller kunstnerne om deres praksis, hvad de har gang i og hvad de laver. Men hende kunstner, som hedder Iris Bakker her, hun var inde hos os i en hel måned i november, og hun tegnede simpelthen alle, der kom forbi. Plus en masse andet, og det er det, jeg gerne vil vise jer i filmen. Så alle kunstnere er jo forskellige og laver noget forskelligt. Og det kommer der noget rigtig fint ud af. Thank you.
Jeg hedder Iris Bakker, og jeg arbejder i spændingsfeltet mellem design og kunst. Men omdrejningspunktet er altid mødet mellem mennesker. Det handler altid om at skabe noget sammen. Det, der sker nede i atelieret, er meget sådan, at jeg sætter en ramme for et møde, enten mellem mig og gæsterne, eller gæsterne imellem. Det kan være de gæster, de kom sammen med, eller andre fremmede gæster. Der er nogle ting herinde, hvor folk bliver inviteret til at deltage aktivt. For eksempel er der nogle bord stillet op, hvor man tegner hinanden samtidig. Hvor man sidder fuldstændig intenst og kigger på hinanden, hvor man overhovedet ikke må kigge ned på papiret. Og det er jo ikke tegning, der handler om at tegne. Det er tegning, der handler om at se. Og det handler om at se hinanden. De mennesker, man snakker mest med, som er fremmede, det er jo buschaufføren og kasseekspedienten og sådan noget. Og det er jo for det meste, hej på beløbet, tak, ja, have en god dag. Og det er det, og det er ligesom skrevet på forhånd, og jeg gør ligesom helt op med den der sådan sociale interaktion, og prøver at gøre noget andet. Det er meget, meget sjældent, at vi har en mulighed i vores liv for at komme hinanden så meget ved, når det ikke er ens kæreste eller ens bedste venner, eller hvad det nu kunne være. Formålet er ikke umiddelbart, at det, der skal ende på papiret, bliver smukke kunstværker, der kan hænge side om side med de andre værker på Aros. Men det er, at mennesker, der har været med til at lave noget, går derfra med sådan en følelse af, at jeg har været tæt på nogen. Starte med at høre, om der er nogle spørgsmål indtil videre. Er der noget, der har undret jer, eller noget, I synes har været interessant eller fjollet? Men der er faktisk også, nu har det været åbnet i et år, og der er faktisk stadigvæk mange, som aldrig har set og oplevet det. Og jeg vil også sige, når man bare kommer derned en almindelig tirsdag formiddag, så kan der godt virke sådan lidt stilfærdigt. Så man skal sådan selv også have mod på at sætte sig ned og prøve det af. Hvorimod nogle gange i ferierne, i sommerferien, hvor vi havde enormt mange gæster, der var et leben. Så det er jo lidt ligesom et forsamlingshus. Den etage er egentlig sjovest, når der er mange mennesker, fordi man laver maden sammen, så at sige. Så det kræver lidt, at der er nogle gæster. Men kom endelig forbi næste gang. Og det er jo også, det er også noget, der har været lidt drilsk, fordi vi har jo lavet denne her salon med netop bløde møbler og nogle ret flotte farver, og det ser ret lækkert ud. Men det betød faktisk også i starten, at folk ikke troede, de måtte gå ind, fordi vi havde fået lavet det så pænt, at folk troede, det var til konferencer, man skulle betale. Så det var ikke så godt. Der er også nogen, der siger, at man ikke sidder så godt i møblerne. Det er jo så en anden ting, vi tager til efterretning. Ja, det er nemlig det, mange siger. Så det har vi skrevet også bag øret. Men den måde, det er jo lidt svært at fortælle, men nu kan jeg ikke lige se noget billede, det kan være, det kommer. Men det er sådan lidt nogle lounge-møbler. Det vil sige, når vi kan jo se det, når vi har mange af de studerende, de synes, det er dejligt, de kan sidde i sofaen med fødderne oppe, fordi det ligesom ligger op til, at der er en lidt mere afslappet stemning derinde. Men de møbler, som på den ene side, det gør noget ved et rum, jo, hvordan man også har sat stolene op. Nu er I så søde at byde ind med spørgsmål. Men ellers, så i et klassisk auditorium, så er hele rummet jo designet til, at kloge og står hernede på scenen og taler. Og så sidder alle de andre oppe i mørket. Man kan knap se dem. Og det, vi har ønsket med salongen, var at skabe et mere demokratisk rum, hvor det var nemmere at igangsætte en dialog alene af den grund, at man sidder lidt anderledes. Man sidder ikke så formelt. Det er en lidt mere afslappet stemning. Om det så lykkes eller ej, vi har også eksperimenteret lidt med lyden derinde, fordi lyden betyder jo også meget for, hvordan man oplever det. Og med det samme, man får en mikrofon, synes jeg i hvert fald, så skaber sig en anden form for distance. Omvendt, så kan vi især i starten havde vi lidt problemer med, at folk faktisk ikke kunne høre, hvad man sagde, og så kunne det være lige meget med den demokratiske samtale, hvis man slet ikke kan høre noget. Det vi har gjort derinde nu, hvis I kommer derind i dagstimerne, så vil I måske kunne høre, at hvis der sidder en gruppe og arbejder i det ene hjørne af salonen, og nogle andre står og snakker i et andet hjørne, så kan man faktisk ikke høre, hvad hinanden siger, selvom det er et forholdsvis lille rum.
Og det er lidt ligesom i flyvemaskiner. Fordi når vi flyver, kan vi heller ikke lide at høre sådan metal, lyden af metal, der flapper, hvis sådan noget kan flapre. Og derfor i flyvemaskiner har man det, man kalder white noise, altså noget støj, der gør, at man ikke kan høre den rigtige støj. Og det er faktisk det samme, vi bruger inde i salonen akustisk, at der er lidt hvid støj, som gør, at når man er tæt på hinanden, så kan man meget nemt høre hinanden, men man bliver ikke forstyrret af samtaler længere væk. Men det skal så slukkes, når man har store selskaber, fordi ellers forsvinder lyden. Så det er bare for at give et indtryk af, at der er jo mange ting, man tænker over, når man bygger sådan noget om fra arkitektur og alt. Det der kontorfællesskab, er det nogen, der sidder der fast, eller er det nogen, der bare skal mødes, og så mødes vi altså lige der? Det er begge dele. Det er begge dele. Så der er både nogen, der kommer, der er fast. Og de er så del af en Facebook-gruppe, så man kan få at vide, der er arrangement, der er tirsdagskunst, eller hvad der nu er. Så er det jo ikke så sjovt at sidde derinde og arbejde. Så det får man så at vide. Men ellers er det åbent for alle. Og unge kan jo få, hvis de henvender sig til os og gerne vil med i kontorfællesskabet, kan man ofte være heldig at få et medlemskab til 150 kroner, hvor man så kan tage en gæst ind et helt år. Så det er sådan et forsøg på at omgås den udfordring, der jo er ved, at vi gerne vil tiltrække alle, men det koster samtidig noget at være der. Så det er begge dele. Men det minder lidt mere om en café end et meget stille bibliotek, fordi folk bliver ikke tysset på, hvis de er stille. Eller stod i supermarkedet, så har alle folk i dag, eller mange, hovedet begravet nede i en telefon, og derfor kommer vi slet ikke hinanden ved. Og selv når vi gør, som for eksempel i et supermarked, så er manuskriptet nærmest skrevet på forhånd. Ja, tak på beløbet, tak i lige måde. Så hun prøver ligesom at sige, hvordan kan jeg med kunst skabe et andet møde? Og dels så tegner hun alle folk, der kommer forbi, og hun fortalte mig om en dag, så kom der en mand, han var fra Afrika, jeg kan ikke huske hvilket land længere, Senegal, tror jeg. Han kom, ham og, eller, der var en onkel, der så kørte, eller en ung fyr, der kørte med sin onkel i kørestolen. Og Iris, hun står på den anden side af glasset og stopper, så ligesom beder dem om lige at stoppe op. Og så går hun i gang og tegner dem. Og de smiler, og ham manden, som har mistet benene, i det øjeblik, hun tegner ham, så kigger hun jo ind i øjnene på ham, og hun sagde bare, hun fik bare sådan hele hans livshistorie fortalt. Og det der med nogle gange, altså hvor tit kigger vi ind i hinanden ind i øjnene, og lige får den der sådan, hey, du er her, jeg ser dig, jeg mærker dig. Og så gik hun jo videre med sit arbejde. Gik der 5 minutter, så stod hele hans store afrikanske familie nede, for de ville også portrætteres. Og der er altså mange, der siger det der, at der også efterfølgende sagde, at man føler sig faktisk inkluderet i det projekt. Andre projekter handlede om, at man stod sammen med 5 fremmede og skulle prøve at lave en cirkel ved hjælp af at hive i de der, I kunne se, det var sådan en træstativ, skulle man stå sådan og prøve at få penslen rundt i en cirkel. Og igen bliver man mindet om, at det er ikke så tit, eller jeg kan tale for mig selv, men det er, hvad jeg hører fra mange, det er ikke så tit, man egentlig står der og skal samarbejde med nogle fremmede. Og igen også det der med, det handler ikke om at tegne, når hun beder folk om at sætte sig ved bordet, det handler om at se. Og det med at sidde også overfor nogen, man kender, men også nogen, man ikke kender, og skal prøve bare lige at lave sådan en tegning, hvor du ikke tænker over, om du tegner pænt eller grimt, men faktisk kigger på den person, du har over for dig, er jo enormt vigtigt. Plus folk også tit meget kunstneriske, når de ikke tænker på at være det. Og det er jo, nu dropper vi lige at komme tilbage til PowerPointen, det tør vi ikke. Men det sidste billede, jeg havde, var fra et projekt, hvor vi samarbejdede med hjemløse, sammen med det, der hedder Projekt Udenfor, som er den her store organisation, eller store er den ikke, men landsdækkende organisation, som arbejder for at sikre hjemløses vilkår. Og der har været en stor stigning af især unge hjemløse i Aarhus, så vi sagde sammen med Projekt Udenfor, kan vi ikke gøre noget for dem. Så bad vi Jens Håning og Mikkel Karl, som er 2 dygtige kunstnere, om de ikke kunne tænke sig at komme og undervise en gruppe af hjemløse, som havde lyst til at være med i det her projekt. Og det gjorde de så, at de sagde, at forskellen på at undervise elever på Kunstakademiet, som jo er det, de oftest gør, og så at undervise hjemløse, det er, at de hjemløse havde virkelig noget, de gerne ville udtrykke, hvorimod dem på Kunstakademiet bare gerne ville lave kunst. Og det synes jeg var så sjovt. Der var også en hjemløs, der sagde til mig, da vi kom til at snakke om graffiti, så sagde han, ja, det er det, vi har på vores vægge, os hjemløse. Det endte, de hjemløse var inde hos os i 3 lange dage,
Og vi havde sådan fået at vide, at det er jo ikke sikkert, at de dukker op, og de skal ud og ryge hele tiden. Og de kom simpelthen alle sammen, og de var der dagen lang og gennemførte projektet. Og det endte så med en fernisering, som blev holdt uden for museet af hensyn til cheferhunde og guldbajer og andre ting, der ligesom gjorde det nemmere at holde det udenfor. Så der var suppekøkken og guldbajer og lipgloss, så jeg aldrig har set med. Men så havde vi inviteret dels så holdt overinspektøren på Aros, Lise Pennington, en meget, meget fin tale, hvor hun fortalte om forløbet. Men mindst lige så vigtigt, så havde vi bedt Thomas Medom, som er SF'er og rådmand over på kommunen for sociale forhold og et eller andet, jeg ikke kan huske lige nu. Men han kom også og holdt en tale. Og det er jo det med at få politisk, altså også bruge kunsten. Nogen kan kritisere det for at instrumentalisere kunsten, men hvorfor ikke også bruge kunsten til en platform til at fortælle om, hvordan nogle folk har det, og hvordan vi kan forbedre forholdene, og hvordan vi kan skabe et mere inkluderende samfund ved at også vise vej som kunstmuseum. Og jeg har en direktør, som på mange måder er meget, en meget modig mand. Han har stået op ad regnbuen og demonstreret sammen med Greenpeace og meget andet sjov. Nå, ej, hvor fedt. Ja, der står han jo i, altså. Det kører for teknikerne herovre. Der står han. Og det, han siger, det er, at han tror simpelthen, at museerne bliver nødt til at ændre deres holdning fra at være noget til at være nogen. Fordi noget, der er noget, kan ikke gøre så meget. Men hvis man tør have nogle holdninger, så kan man flytte meget mere, end man tror. Og det er jo også det, som citatet ovenfor siger, at hvis man kan ikke ændre alt i verden, men man kan da slet ikke ændre noget, hvis man ikke først ser i øjnene, at der er noget, der trænger til at blive ændret. Og her kan I se Lise Pennington og Thomas Medom holdt tale til vores fanisering, og ja, de skønne mennesker, nogle af dem, jeg ved ikke, hvor resten er lige på det billede. Men lad os gå tilbage og lige se en film. Nu hvor du kan gå tilbage, så må du egentlig godt gå tilbage og tage dig en, der hedder Mål for Ars Public. Ja, en før. Det, jeg ikke startede med at fortælle jer, det var sådan, fordi når man starter på et stort projekt som Ars Public, så er det klart, at man skitserer noget, man vil, og det er altid en god idé, også det, man ikke vil, fordi ellers vil man meget hurtigt det hele. Og måske kan jeg bare læse målene op, eller jeg har dem måske faktisk også her, hvis jeg kan læse så småt. Målene for Ars Public var at gøre kunsten synlig og tilgængelig for langt flere, langt oftere. Det er det, I har forhåbentlig set eksempler på. At få folk til at tale sammen, være aktive og dele oplevelser, var et andet mål. At forbinde kunst med verden og med folks liv. Jeg fornemmer koncentration. Nej! At bidrage til den kreative og kunstneriske fødekæde lokalt som nationalt. Det har jeg ikke sagt så meget om, men det er faktisk også noget med atelieret. Fordi noget af det, jeg også bemærkede, da jeg kom til Aarhus, det var, hvor svært det var at være kunstner i Aarhus. Kunstnerne forsvinder hurtigt fra det jyske kunstakademi. De tager til København, de tager til Hamburg, de tager til Frankfurt. Det er svært at holde fast i det miljø. Dels er der nogle ikke så billige atelierer, og hvad kan man gøre for at skabe et kunstmiljø, som jo alt andet lige er større i nogle større byer. Og her sagde vi, at her kan vi måske være med til at gøre en forskel ved faktisk at give nyuddannede kunstnere fra det jyske kunstakademi en mulighed for at være i atelieret 3 måneder, og det gjorde vi med en kunstner, som blev uddannet for et år siden. Vi lavede sådan et open call, hvor alle kunstnere, der havde gået på akademiet, eller afsluttet det jyske kunstakademi inden for de sidste par år, kunne ansøge om at komme i betragtning til atelieret. Og det er jo en måde, hvor man gør det mere interessant for kunstnere at være i byen. Vi honorerer dem også. Det er jo faktisk ikke så ofte, man i kunstverdenen giver kunstnere penge for at lave kunst, men det gjorde vi også. Og så giver vi dem en synlighed og sikrer jo selvfølgelig, at direktørerne og inspektørerne, der laver udstilling, opdager, hvem de er. Så det var vigtigt for os, og det er det jo også. At bidrage til den kunstneriske og kreative fødekæde handler også om partnerskaber med skoler og skabe tætte samarbejder med hele uddannelsesfeltet, med børnehaver. Vi arbejder med, hvordan man kan styrke børns indlæring, sproglig indlæring ved at bruge kunst. Så der er meget i det. Og samarbejder med Aarhus Billed- og Medieskoler, Talentlinjen, alt hvad vi ligesom kan gøre, fordi vi jo dybest set i Aarhus og omegn har det samme ønske, at kunst og kreativitet skal spille en stor rolle i
byen og hos børn, unge og voksne. At få mere viden om vores brugere og deres måde at opleve kunsten på, det håber jeg heller ikke er så abstrakt længere, hvad vi mener med det, altså optagelserne fra blikfangeren og samtalerne i kommentatorboksen. Og at udvide museets rum og opleve grænserne mellem kunst, udøvende kunstner og publikum, altså også det med at give adgang til kreative processer. Og så bliver jeg bare nødt til at tage den der med også, hvad vi ikke ville, fordi det er bare så vigtigt, at man husker det. Vi vil ikke lave traditionel kunsthistorie. Det vil også sige, at når man forlader kommentatorboksen og har talt om et værk i 2 minutter, hvilket oplever som forholdsvis lang tid, så får man ikke et svar på, hvad det værk i virkeligheden handler om. Fordi vi synes på en eller anden måde, det vil være imod princippet, fordi man giver faktisk mulighed for at sige, hvad betyder værket for dig? Hvad er det, du ser? Hvad er det, du bemærker i forhold til den samtale, I har? Og viden om kunsten kan man google sig til, og man kan finde alt på alle andre etager på museet. Så hvis man vil vide mere om kunsten, det kan man godt, men bare ikke på denne her etage. Og dog, det kan man jo til foredrag, og det kan man jo til alt muligt andet, hvor vi uddyber det. Men det har ikke været det, der har været i centrum. Det har heller ikke været digitaliseringen af samlingen. Det kunne man også have gjort, vælge at scanne alle billeder ind. Det gjorde vi heller ikke. Det er heller ikke sådan noget med del og anbefale dine favoritværker online. Det synes vi også var kedeligt. Det var i første omgang heller ikke Aros uden for murene. Det kunne vi så godt tænke os nu. Vi kunne godt tænke os at være en satellit, der var til festivaler, der var til alt muligt andet. Det kan være, det kommer. Og vi gad heller ikke sådan noget med simple ja-nej-afstemninger. Så, nu behøver vi ikke snakke mere om det. Men det var bare lige vigtigt at få sagt. Men det, der er sjovere, det er at se filmen nu, fordi den film, som vi kommer til at se nu, fordi Bo han er sådan en lille teknisk orakel, den handler om visionerne. Og det synes jeg faktisk er et meget naturligt sted at afrunde, og der er tid til diskussioner og flere spørgsmål, hvis det er. Men hvorfor gør man egentlig det her? Altså, hvad er de der visioner, som det hele udspringer af? Så lige om lidt skal I se en film med min direktør, som taler norsk. Og mig selv, og så kan I se lidt fra etagen. Den var, ja, det kan I se, 4,5 minutter. Everybody care.